Hallo alle sammen, det er den Danske Gamer her, og i dag så sidder vi inde på noget mere MCSG, inde på mappet Survival Games 4, Survival MCSG, SG, det kunne have været bedre, det kunne have været værre, det kunne have været bedre, så jeg klager ikke helt. Men jeg har et topic, jeg er glad for en booster, men jeg har rent faktisk et topic at snakke om her i dag, og det er facecam. Som I kan se, så er jeg ikke facecam, for eksempel på den her video. Og det er jo, sådan vil det ikke være for evigt, at der bare aldrig vil være facecam på længere. Men sådan er det bare nu, altså. Oh shit, den kommer først, vi starter svært, okay? Så går. I'm out, see you later, motherfucker. Easy. Oh, get owned, noob. Oh, jeg kommer først, noobs. Oh shit. Spis lige sådan der. Tænk, fik jeg sværet. Eller våbnet. This motherfucker knows. Men det er han ikke ved det, jeg kender. Jeg skal også sådan her rot. Oh shit. Du tager den bare. I'm out. Eller hvad? Nej, jeg tager den. Det er kun lige noget på 3 liv. Yes, han failed. Here's my chance. Yes, han løb, han er low. Oh, here we go. Hvor han ked af den nu, tror jeg. The diamonds. Og selvfølgelig ligger lige nogle ting op her, som det her. Og den ligger her. Jeg skal lige spise, fordi hvis der kommer en backstab, bare... Nej, uanset hvad. Angående det med facecam-delen. Dammit. Det er, altså... Jeg vil heller ikke tage facecam på halvdelen af videoen, så bare stå det fra resten af videoen. Det er også noget. Men jeg vil bare gerne fordele det lidt, så at der er ikke sådan, så er det bare en only facecam ting, du ved. Der var de sådan pile, og how to make arrows. Bam. How to smide flint. Got him. Got it, undskyld. Nej. Vi skal op og sætte denne tier 2, og så, jeg går bare med en original rot. Der er sådan, den her rot og en anden rot. Den er bare sådan, fuck. I så ikke. You guys didn't see shit. Eller, det gjorde I, men I siger ikke noget til nogen. Fordi hvis I gør det, så kan de se det på videoen. Så I må egentlig gerne sige det. Men det var bare lige hurtigt det med facecam, som jeg lige vil sige, at, som også I kan se, jeg har ikke, det var egentlig ikke dårligt. Jeg har heller ikke facecam på den her video, og det er bare fordi, at det skal sådan, hvis I gerne vil have facecam på nogle videoer, nogen skal jeg ikke have, og andre vi skal have på en serie, hvor det kun er only facecam, et eller andet. Eller at hvis der er goals, like goals, eller et eller andet sådan, så... Altså jeg er ikke ham, der går efter like, jeg er ikke en like-hunter på den måde, men altså... Et eller andet, hvis jeg har nogle forslag til, eller egentlig gerne bare vil have facecam på alle mine videoer, så kan vi også gøre det. Jeg synes bare, at det skal bare... Heller ikke alle, for det fordeles lidt og lidt, og sådan, altså... Men det kan også være, det var mig. Altså, jeg lytter selvfølgelig til, jeg læser jeres kommentarer. Jeg svarer til sådan nogle af jer. Så også, hvis jeg nu er på mobilen, så kan det være, ikke rigtig svare. Men uanset hvad, når jeg er på computeren, så svarer jeg sådan til, ja, sådan til de fleste, eller nogen, eller, ja. Nogen ved, hvad jeg snakker om, nogen tænker, what the fuck. Og jeg tænker, what the fuck lige nu. Er jeg bare Ironhunter uvendt, hvis jeg får 2 mere? Jeg ved egentlig ikke, om jeg skal lave jernsværd, men jeg skal lave sko. Jeg skal gå for the armory, og jeg skal gå for at finde den diamond, der er lige der. Jeg tør ikke at gå der. Og så dør jeg, og så bliver jeg ked af det, og så bliver jeg lagback, og så... Ja. Mange pile. Jeg har 15 piler, jeg kan lave nogen. Hvis jeg kunne få bare nogle flere... der var en chest deroppe, som jeg rent godt vidste var der, men alligevel ikke helt. Nu kan jeg ikke komme ind. Jeg vil bare gerne ind og se min stedmor. Okay. Kan man ikke komme der? Det kan man godt. You guys. Yo. What up? What? Kom så flæk nu det græd. Sådan der. Easy. Easy. Bum. Sådan der. Nu er vi op. Bum. Rent for sig der er 2 felt. Oh my gosh. Hold da op indtil jeg 2. Der var jeg. Ja. Jeg kan godt lide sådan der. Så jeg se.
Jeg kan se en der, jeg ved ikke om han løber eller hvad han gør, men et eller andet gør han. Jeg skal tisse igen. Hvad er det for noget med mig at tisse? Sådan hver gang jeg optager, så bare, jeg skal tisse. Hold da op, det er jo helt vildt. Hvor meget man de kan tisse. Hvor meget man... Sådan der. Det der. Hvad jeg kunne bruge. Så nu går jeg min vej. Måske skulle jeg til at samle guld, bare fordi at... Easy. Sådan der vi har med 2 full charge. Jeg var i F5 der. Fordi han gik lige ret ind i måden. Jeg spiser de her. Og nu går jeg all in på ham. Jeg tænkte nok. Han crafter den diamonds for nu. One, two, three. Man. GG. Hvad så han er low. The bows. Kom nu. What the flux, man? Efter ham, hvor er han? Det er 10. Full charge. Han havde ikke full charge. Jeg elsker den her tekst. Shit. Jeg vidste, han lavede diamonds før. Jeg gab, og det ved han ikke noget om. Jeg gabler. Shit, det var lag. Holy damn. Det er triple team, tror jeg. Et eller andet er det i hvert fald. What the fuck, hvordan kan han løbe med... shit. Hvorfor gør jeg det her? What the fuck? Jeg vandt. Tusind tak, fordi I gad at se med. Hvis I kunne lide den her video, subscribe, like, comment på SG4. Jeg går lige til hop. Hvordan gør det for mig? Lige noget der. Tusind tak, fordi I gad at se med. Hvis I kunne lide den her video, subscribe, like, comment. Det var sgu et fedt game, det her. Der var topic, og der var det hele, og... Ja. Jeg synes, det var et fedt game, så husk at subscribe, like, comment, og så vil jeg bare lige sige, ses næste video. Bye.